Kunne du tænke dig at gøre produkttræning i jeres virksomhed til en leg? Så brug et øjeblik på at se en ny og spændende online-baseret løsning, som kan styrke sælgerens viden, gennemslagskraft og i sidste ende forbedre din bundlinje. Hos NewTrack henvender vi os primært til virksomheder, der handler med produkter, der afsættes af et stort antal sælgere, både nationalt og internationalt. Det er ikke afgørende, om det er virksomhedens egne sælgere, eller om det er sælgere hos partnervirksomheder. Produkttræning er for mange virksomheder en afgørende nødvendighed for at afsætte de varer, virksomheden sælger. Der er naturligvis mange faktorer, der spiller ind, men når alt kommer til alt, er det sælgeren, der har den sidste påvirkning af kunden, og sælgeren, der er dit største aktiv. Den klassiske form for produkttræning foregår typisk som sidemandsoplæring via virksomhedens salgskonsulent eller agent på det pågældende marked. Med et stort antal forhandlere, både nationalt og måske internationalt, bliver udfordringen kun endnu større på grund af de store geografiske afstande. Foruden de fysiske afstande kæmper mange virksomheder også med stor udskiftning af personale blandt forhandlere, et stort antal deltidsansatte og ikke mindst udfordringen med at få kommunikeret bedre med sælgerne. Hos NewTrack arbejder vi med en webbaseret online-løsning. Det giver mulighed for en større og dybere interaktion med den enkelte sælger på en professionel, effektiv og langt mindre tidskrævende måde, end I er vant til. Løsningen giver mulighed for at produkttræne alle, der har brug for en oplæring i jeres sortiment, samtidig med at de kan give og få feedback fra den enkelte sælger. Gennem et kombineret læringsforløb skræddersyr vi træningen ud fra jeres specifikke behov. Forløbet er en kombination af både e-læring og webinarer mellem jeres produktspecialister og jeres sælgere. Med specielt udviklede film som den du ser netop nu, gør vi indholdet nemt forståeligt med en blanding af professionelle tegninger, animationer og i ørefaldende speak. Vi oversætter og speaker desuden på alle sprog. Vores film giver jer masser af muligheder. Det er i teorien kun fantasien, der sætter grænser for, hvad der kan formidles. Selv meget komplekse produkter kan gøres let forståelige ved hjælp af få enkelte tegninger. Faktisk er det videnskabeligt bevist, at vores indlæringsevne stiger voldsomt, hvis vores uddannelsesmateriale primært består af tegninger eller billeder. Med vores nytænkende koncept ønsker vi hos NewTrack at ændre den traditionsprægede kultur omkring produkttræning. Gennem certificeret test sikrer vi desuden, at sælgeren har forstået jeres produkters egenskaber og formidler jeres historie, uanset om de er fuldtidsansatte, deltidsmedarbejdere, nyopstartede eller mere garvede sælgere. Vi har mulighed for at skræddersy forløb til hver målgruppe af jeres sælgere, så vi rammer målgruppen bedst på det niveau, de nu befinder sig på. Ønsker I jeres slutkunder får den bedst mulige betjening, og sælgerne leverer det bedste salg, så kontakt os i dag for en uforpligtende dialog. Når vi møder jer, kan vi sammen finde frem til den mest optimale løsning for netop jeres virksomhed.